20% af alle danskere vil i løbet af deres liv blive ramt af inkontinens. Kvinder er særligt udsatte, fordi graviditet og fødsel øger risikoen for en svækket bækkenbund. Knibeøvelser kan forebygge inkontinens ved at styrke bækkenbunden. Der findes flere apps på markedet, som skal huske kvinder på at knibe, og mange af disse apps bruger notifikationer. Vores undersøgelse viser dog, at brugerne ofte synes, at notifikationerne er irriterende og holder op med at bruge appen efter kort tid. Og så er det kun kvinder, som allerede er motiveret til at lave knibeøvelser, som overhovedet downloader en knibeapp. For at løse nogle af motivationsproblemerne, introducerer vi Mit Forløb Baby. Mit Forløb Baby er en app til gravide og nybagte mødre, som via lodging skal forebygge inkontinens. Appen udvikler sig over tid og tilpasser sig løbende brugernes skiftende behov under forskellige faser. Appen handler ikke kun om knibeøvelser, men giver generel information om graviditet, fødsel og tiden efter fødslen. Mens man er gravid, viser Mit Forløb Baby knibeøvelser, fostrets udvikling og vandrejournal. Op til fødslen er der mere fokus på fødselsforberedelse og hvordan knibeøvelser kan gøre fødslen nemmere. Kort efter man er født, viser appen, hvordan man ved hjælp af knibeøvelser kan genoptage et normalt sexliv, men forklarer også om barnets behov. Senere omhandler appen efterfødselstræning og hjælper brugeren med at holde styr på babydata, såsom vægt, længde og vaccinationer. I modsætning til andre knibeapps omhandler Mit Forløb Baby ikke kun om bækkenbundstræning, men inddrager også populære funktioner fra andre apps. Derfor vil kvinderne bruge den mere. Da funktionen knibeøvelser vil være synlig i alle faser, vil brugerne blive nudget til at blive ved med at knibe, og appen medvirker derfor til at reducere risikoen for inkontinens.